og han blev ved. Først sank hendes tårne i grus, så revnede hendes mure og styrtede sammen. Som ellers spørgsmålet så selvfølgelig, er der i Roskilde Stift en lille ø, hvor der er en kvindelig præst, der skriver erotiske romaner? Ja, det er der rent faktisk. Hun hedder Kirsten og bor her på Årø. Præstegården, ikke? Erotisk kirkeklokke. Eller dørklokke. Goddag, Kirsten. Hej, Jan. Tak, fordi du måtte komme. Selv tak. Kom indenfor. Hvor længe har du været? 25 år. 25 år? Ja, jeg havde jubilæum i maj måned, 1. maj. Og nu siger jeg bare, da du kom, havde du de der tatoveringer for 25 år siden også? Nej, dem fik jeg som research til en af mine bøger. Som har sådan lidt, om man så må sige, et tilsnit af lidt frisk? Ja, jeg skriver om kærlighed og sex og alle de ting. Pastor Janssons fristelser, den har solgt, jeg tror det var 1650 eksemplarer i alt, jeg fandt ud af. Er det godt eller skidt? Det er meget. En bestseller er på 3000 eksemplarer i dag. Det er pastormanden. Ja. Graus. Hejsa. Jan. Hej. Hej. Og velkommen til. Tak skal du have. Rigtig hyggeligt. Nu kidnapper vi præsten. Ja. God tur. Hvad er din funktion i det? Ja, jeg er gravemedhjælper. Du er gravemedhjælper? Ja. Det er min arbejdsplads. Og præstens mand samtidig med? Ja. Hvorfor bliver du ikke forfatter så? Altså, hvorfor det der præste mellemting? Jeg har altid skrevet. Og så sagde jeg til mig selv, en skøn dag, altså hvis du skal være forfatter, så kommer der en bog en dag. Og det gjorde der. Men er der nogen af de personer der, som nogen på øen kan genkende sig selv i? Ja. Men en dag dukker den smukke Adam op, han er kirkens nye graver, og med ham begynder foråret langsomt at dukke frem. Ja. Graver! Aha! Så ved man jo godt, hvor inspirationen er kommet fra, ikke? Så kom det første stød. Det var som selve jordens undergang. Og han blev ved. Først sank hendes tårne i grus. Så revnede hendes mure og styrtede sammen. Han indtog alle hendes forsvarsværker. Brændte alle hendes broer, og han tog ingen gidsler. Han bumpede og sønderskød hendes by, til der kun var rygende ruiner tilbage, hvor små børn gik rundt imellem slakkerne og kaldte på deres mor. Og jeg vil sige, at jeg har haft heftig sex i mit liv, men altså, decideret, hvor der har været en ruinhob bagefter, altså. Jeg ved ikke, hvad det er for en by på Årø, Kirsten ligesom har koblet, men der må være nogle litauiske håndværkere, der har noget ballade med forsikringen bagefter. Det var min første rigtige romanidé. Og der var jeg på noget, der hedder Pastorlisten. Det er sådan et sted, hvor der var, på det tidspunkt var der vist 450 præster, der skrev sammen. Og så skrev jeg der, vil I være med på en præsteroman? Pastorlisten? Pastorlisten. Det lyder som en grum erotisk telefonliste, ikke? Det er Pastorlisten! Jeg ved ikke, Peter, er du på Pastorlisten? Nej, er du fuldstændig vanvittig. Jeg er biskop, det kan jeg ikke. Og min kone sidder ved siden af, er du tosset? Og så hjælper man hinanden med prædikner og alt muligt. Er det også sådan nogle småting, sådan noget, du ved? Har du en bil med hængertræk? Jeg skal have kørt det lige til krematoriet. Er det sådan nogle lavpraktiske ting også? Der er jo mange, der vil sige det. Jamen, hvorfor skal man altid gøre grin med kristendom? Hvorfor skal man gøre grin med kristendom? Hvorfor tør man aldrig gøre grin med islam og sådan noget der? Det er fordi, I vender den anden kendt til. I kommer hele tiden op igen og tager en lussing til. Og det er det, der er så dejligt ved jer.